台湾接连3、2天拢有无人机侵入机场甲军事设施，当地奥尔堡机场阁暂停营运。台湾政府是认为这是故意引起惊吓的行动，嘛进行反无人机的部署。也毋过敢是罗西亚发动的，台湾是无直接点名。民众迄夜空当中的光点飞向南美奥尔堡机场，互机场关几点钟，当地警方表示，24暗时到15透早，包含奥尔堡、艾斯比约、宋特堡、加斯特吕斯楚普空军基地顶悬拢接到无人机出现的通报。南美总理佛德瑞里克森批评这是对基础设施严重攻击。Danmark har i de seneste dage været udsat for hybridangreb. Droner er set flere steder ved kritisk infrastruktur, militært og civilt. Det er angreb, som vi må forvente, der kan komme flere af. Og det er angreb, som har vist sårbarheder. Og det er angreb, der har til formål at skabe utryghed og splittelse. 奥尔堡是班机哥本哈根后边的南美第2大机场，南美国家安全情报局指出，目前无用之前调查这个资讯。不过看起来符合欧洲其他所在看到的混合战样态，也评估 Russia 伫南美间谍甲破坏風險拢真懸。At vi vurderer, at risikoen for russisk spionage i Danmark er høj, og vi vurderer også, at risikoen for russisk sabotage i Danmark er høj. Det har vi set andre steder i Europa, det må vi også forvente at kunne se i Danmark. Og det er klart, at tjenesterne ser begivenhederne i lyset af de efterretninger og de efterretningsbilleder, som vi har. 欧洲最近传出 Russia 制造无人机闯入波兰，加战机侵扰爱沙尼亚空气的代志。北约已经就波兰甲爱沙尼亚分别启动北约第4条款民国参详机制，佮强调的捍卫民国领空专家提醒，5条款一条防卫毋是自动启动，应用军事政治手段回应。Triggering Article 5 is not automatic, so a member state needs to trigger it. So Article 5 is really the article that gets invoked if a country feels that it's basically undergoing an armed attack. And that's actually only been invoked once in the NATO's history by the United States, kind of following the 9/11 terrorist attacks. 北约最近伫葡萄牙甲荷兰即次新型海空无人载具，甲继成本3D 类型无人平台，目标伫4型的正规战机对付属于无人机情形之下，建立更较富成本效益的反制方案。暂停起降的哥本哈根机场1个航班恢复，南美政府强调会继续甲北约也佮欧洲友邦协调，强化政策甲反制能力，必要时阵依法拍落有敌意的无人机。公司新闻陈慧珍报道。